Du har en kæmpe rygsæk af kompetencer, når du kommer fra en naturvidenskabelig uddannelse. Man er jo en benhård problemknuser. Absolut. Det der med, at man kan tage kæmpe mængde information ind og omdanne det til noget, der kan løse en udfordring. Det er jeg virkelig glad for, at jeg har sådan det der skillset med fra universitetet. Mit navn er Camilla. Jeg arbejder ved Solsten Diagnostics som R&D scientist. Nogle dage er jeg molekylærbiologen, der skal finde ud af, okay, hvordan får vi designet det her smart, så DNA interagerer bedre med protein. Andre dage er jeg kemikeren, der skal finde ud af, hvordan får vi detekteret det her smartest. Den sidste dag er jeg måske databehandler, som sidder og programmerer og databehandler. Og jeg bruger lige præcis de kompetencer, som jeg har med i rygsækken fra studiet. Det synes jeg er fedt. Mit navn er Frederik. Jeg er teknisk sælger hos Arla Foods Ingredients. Dengang jeg startede på biologistudiet, der troede jeg skulle lade med delfiner. Den der klassiske biolog Jacques Cousteau-stereotypen. Og så tror jeg i løbet af studiet, at jeg fandt en større førkærlighed for det molekylærbiologiske og sådan den der mikroverden, som alting består af. Den skulle jeg selvfølgelig udforske. Og derfor jeg også ender i mikrobiologien og fødevaremikrobiologien, som så får den her connection til Arla, som jeg så stadig har i dag. Jeg hedder Simon. Jeg er ansat som dataanalytiker ved Nordlys. Jeg synes, det mest spændende er at prøve at skubbe på retning og prøve at lave nye analyser, som man ikke har lavet før. Prøv at visualisere data på en ny måde, som de ikke har før. Det der, man kunne komme ind og bruge nogle mere lidt hardcore programmeringsreaktorer og kunne rapportere på forkant, i stedet for på bagkant, som man har gjort mange år. Lave machine learning-modeller osv. Det har man ikke haft ressourcerne til, eller kompetencerne til før. Man skal også huske, at når man kommer fra studiet, så er du færdig med at lære. Tværtimod, du har, som sagt, du har en god rygsæk med kompetencer. Du er slet ikke færdig med at lære. Jeg tror, den største løgn, som man får indtrykket af eksisterer, når man er ung studerende, det er, at alle voksne, de ved, hvad de laver. Og det viser sig jo nok i virkeligheden, når man kommer ud, at man bare prøver. Og så nogle gange, så er man sådan, hvordan pokker kan det være, at det er mig, der skal være ansvarlig for det her projekt? Kan jeg ikke ringe til en voksen? Jeg tror, alle har det. Absolut. Det er virkelig learning by doing. I min afdeling, der er der jo kemikere, der er molekylærmediciner, der er molekylærbiologer, fysikere. Vi laver det samme, fordi at det handler mere om den der værktøjskasse fra den naturvidenskabelige uddannelse, som man bruger. Jeg ved, hvordan naturvidenskaben hænger sammen, og jeg går ud og sælger proteiner. Og hvis jeg ikke kan fortælle, hvordan proteiner fungerer, hvordan de interagerer, og hvordan de har en effekt i mennesker, så kan jeg heller ikke sælge det produkt, jeg prøver at sælge. Du kan meget mere end din faglighed. Du har virkelig også kompetencer indenfor. Ja. For mit vedkommende var det projektledelse og kommunikation og undervisning og den slags kompetencer. Det synes jeg er fedt, at man kan finde et job, hvor man på en eller anden måde får lov til at bidrage til noget større, samtidig med, at man laver både det, man er god til, men også, som man synes er sjovt.